Vi har lavet et forsøg, hvor vi prøver at finde ud af, hvad kulsyreindholdet i dansk vand er. Først har vi lige kigget på etiketten af dansk vand, for at finde ud af, hvor meget bikarbonat der er per liter ifølge producenten. Og derfor har vi brugt to metoder for at prøve at finde ud af, hvor meget kulsyre der er i dansk vand. Den første metode er, at først har vi målt et kolbe med en magnet i, og derefter har vi hældt 50 ml dansk vand i og målt det igen. Så har vi ladet magnetet omrørende køre i en halv time, hvorefter vi har målt massen igen og se, hvor meget kulsyre vi har tabt på den halve time. Den anden metode er en titrering af 0,1 molars af dansk vand med 0,1 molars natriumhydroxid, som vi kan se en graf over her. Resultaterne, der har vi, at vores massetab i det første forsøg, det er lidt urealistisk, fordi vi har fået et tab på 7,6%. Det er alt for meget, men vi tror det er fordi, at det har stået i et sollys i noget tid, og så er der måske noget, der er fordampet, noget vand, der er fordampet der, så vi får et meget højt massetab. Så har vi udregnet densiteten af dansk vand ved at bruge de mål, vi har fra den første metode, med hvor meget 50 ml dansk vand det giver i masse oveni, og der får vi så bare lidt mere end normalt vand. Her har vi afmarkeret de to ekvivalenspunkter, og på baggrund af det prøvet at regne den molære koncentration af kulsyre i dansk vand, da kulsyren og natriumhydroxiden de reagerer en til en. Og det har vi sådan set bare gjort ved at udregne stofvægten af natriumhydroxid og bruge den stofmængde sammen med volumen af dansk vand, og så har vi fundet den molære koncentration. Så har vi beregnet kulsyreindholdet i masseprocent fra metode 2 og sammenlignet med resultatet fra metode 1 og med etiketteoplysningerne. Og metode 2 den giver nogle lidt bedre resultater end metode 1. Kan vi se hernede i vores masseprocent af kulsyre. Metode 2 som sagt lidt for højt til at det kan passe. Ifølge etiketten er der 0,05% kulsyre i, mens metode 2, ifølge den så måler vi, at der er 0,224% kulsyre, hvilket selvfølgelig er højt, men tættere på det teoretisk rigtige. Og det kan selvfølgelig være på grund af små fejlmålinger eller afmålinger af masse eller volumen af dansk vand, og hvor ekvivalenspunktet præcis er. Så har vi bestemt de to pKs-værdier og sammenlignet med tabelværdierne. De to pKs-værdier har vi fundet ved at sige, at koncentrationen af, eller at pH den er lige med pKs, når koncentrationen af syre er lige med koncentrationen af den korresponderende base, altså halvvejs ved pKs. Og det er de koncentrationer, vi har aflæst her, eller de pH-værdier, vi har aflæst her. Og det har vi så sammenlignet med, hvad det burde være af pKs-værdierne for stoffer. Så har vi prøvet at beregne de teoretiske pH-værdier i ekvivalenspunkterne ud fra teoretiske pH-værdier, og så sammenligne med de pH-værdier, vi har aflæst i grafen. Og det kan vi se her en lille tabel over. Det første ekvivalenspunkt har vi en lidt mindre eller lidt højere pH vi har målt,
Og i den anden har vi en lidt lavere pH-mål, end hvad det burde være. Men det er ikke noget urealistisk lavt, så det tror jeg passer meget godt. Med de udregninger er rigtigt nok. Og til allersidst så har vi lavet et bjergdiagram for kulsyre, og bestemt hvilke former kulsyre findes på i dansk vand. Vi har målt danskvands pH til 5,9, og derfor så kan vi aflæse 5,9 på den her graf, hvilket er cirka her, og så kan vi se, at det findes på de første to former her af kulsyre, de findes i dansk vand, hvor den ene så findes i meget lille koncentration, cirka 10% af kulsyren findes som HCO3-, hvor langt størstedelen er H2CO3. Og ja, det var sådan set det.